godt nok mange tids på det. Ja, det er helt vildt. Halvgård. Så finder så 4 klubber, så den skal bruge det så. Skal vi smage det der mørke? Nej, det er... Det er lidt pænt. Og det er helt fedt at få en champion i hånden, fordi det er bare lige næsten ned, og så... Ja. Jeg må bare lægge den her video op, ikke? Så kan de selv finde deres disk på et tidspunkt. Den mest sete video i år på YouTube. Hvem sagde Apple der? Ja, jeg skulle for han ikke bare sidder derinde klar til Apples presmøde i eftermiddag. Har det presmøde om 5 år? Ja, det var... Nej, først i aften. Først i aften. Jeg ved garanteret også et tidspunkt der, Rasmus. Det bliver først, det kommer til 4S. Der bliver lanceret 2, ikke? Jeg tror kun det bliver 4S'er. Men jeg ved det ikke. Det er der jo ikke nogen, der ved. Men sidst hed den jo også 3G, og så hed den 3GS, ikke? Ja. Og så kom 4'eren, så det er godt forestille, når den bare hedder 4S. Det er med et bilvask. Kan du ikke tage det? Jo. Så en cabriolet. Fyldt med disk. T-Rex. Har du fundet en disk, John? Jeg er så glad. Han har fundet en. Ja, hvis der dukker sådan en Changer med Eagle op, der står John Albert i, så er det min først. Det er en, jeg bytter med. Jeg må have bare aldrig få skrevet navn i den. Det er der ikke med at bomber.